fuck? Hvad blev der af mit normale liv? For bare 3 dage siden var det helt normalt. Nu er jeg Cecilie Krog, anholdt for at være med til at slå Christa ihjel. Hallo alle sammen. På lørdag der holder mig og Henriette fest, og I er alle sammen inviteret. Kommer du med til fest på lørdag? Nej, det tror jeg altså ikke, jeg gider. Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, det er mig. Jeg ved det ikke. Jeg tænker over det. Okay. Vi ses måske. Nice. Nej, men seriøst, skal vi det her? Ja, vi kan lige give det en chance. Vi kan lige give det et timer, så vi bare får det. Fuck, man, der er kloret! Kæft, mand, hvor er det latterligt derinde, altså. Jeg slet ikke noget at danse. Har du det som aftale, eller hvad? Ja, jeg har lige. Hvor meget skal du have for det? Okay, kom Færdig. Hey, ville det ikke være fedt at knuse det der ecstasy, og så få nogle af de der tumper derinde til at snifte det? Helt sikkert, mand. Det er altså fedt for alle, men ja. Vi finder det op. Ej, det er altså simpelthen for kedeligt det her. Ja, jeg ringer til nogen, der kan køre selv. Ja, gør det. Jeg venter her. Hey, prøv at se der. Cecilie står alene. Ej, skal vi ikke... Hun er kommet herover, Cecilie. Hallo, Cecilie. Skal der noget til at gøre festen rigtig fed? Du skal altså prøve det her. Det er altså totalt fedt. Det er så sygt. Hvad er det? Det er bare lidt eks. Det gør der som det er mega fedt. Jeg skal prøve det. Ej, det tror jeg altså ikke, jeg har lyst til. Ej, kom nu. Ej, for helvede. Du skal ikke være så kedelig, mand. Det er fest, altså. Jeg er sikker på, at det ikke er farligt. Ja. 100%. Rigtig fedt. Jeg kan ikke finde på nogen, der kan hente os. Der er ikke nogen, der tager telefonen. Hvad gør vi så? Så må vi blive eller sådan noget. Kom nu, det kan I godt. Men nok, kom så. Kom så, vi går og fester videre med de andre. Cecilie, hvad er det nu? Dårligt. Lad nu være. Vil du bare gøre, hvad sådan om? Okay, fint nok. Er I sikker på, at det ikke er farligt, det her? Ja, 100%. Vi har prøvet det masser af gange. Du kan bare tage at prøve det, så slemt er det altså ikke. Ja, jeg ved ikke rigtigt. Så er banen klar. Okay, Christa, det du gør, du tager den her lille sugeting op til næsen, og så kører du bare hen over banen, mens du sniffer ind, okay? Helt ufarligt. Hvad? Hun er jo helt væk. Okay, hun har fået alt for meget. Christa? Den er ikke helt god, den der. Christa? Det var jo lort, mand. Christa, er du okay? Christa? Helt over. Christa? Ej, Christa, jeg tror altså ikke, hun er okay. Det er skyldig. Hallo? Christa? Christa? Hallo? Christa? Christa? Ej, fuck, jeg tror simpelthen, hun er tør. Det er altså ikke særlig godt ud, det her. I sagde, det var sikkert, det her, for fanden. Christa? Ja. Christa? Det er også skylden. Christa? Ja, han der gerne vil, ikke? Jeg tror, Skal det have noget til? hun er ikke vågen længere. Så hun er død. Christa? Christa? Hallo, hun bløder over næsen. Hallo, igen, ring efter en ambulance, mand. Det kan du fandme lige gå på. Prøv at vi skal fandme ikke nakkes for det her pis. Og hvis politiet finder ud af det her, så har vi en samme historie. Er du fatter det? Vi var inde i stuen, og vi var alle sammen fulde. Du kan kraftedeme lige gå på at sige noget til nogen. Nej, det har de givet kraftedeme ikke. Jeg skulle skrevet. Ja, samme her.
Vi kan ikke bare gå! Prøv, vi gider ikke nakkes for det her lort. Christa? Som du nok ved, blev en af jeres klassekammerater fundet død ved festen i lørdags. Derfor skal jeg afhøre alle pårørende, der var med til festen. Altså vi var ret fulde, så det er lidt sådan svært at huske. Vi var smut fulde. Jeg kan bare huske, at vi alle sammen var inde i stuen sammen og bare havde det hyggeligt og festet. Jeg så hende omkring ved en halv 12-tiden. Halv 12-tiden? Det var ved en 11-tiden om aftenen. Jeg vidste ikke engang, at det var stoppet. Jeg kunne have en mistanke om, at det var Cecilie. Fordi Det var hende, jeg sidst så sammen med, sammen med Christian. Jeg blev svært nødt til tilbageholdt. Klokken er 11.45, så du er tilbageholdt på grund af mistanke om euforiserende stoffer.